Rasmus, han er lige blevet 19,5. Han vågner op en morgen og tænker, at det her, det ender galt. Hugen er på hovedet, og jordomrejsen er afbetalt. Men retningen i livet venter på at blive endeligt valgt. Efter jeg flyttede til København, der fik jeg hurtigt et par gode kammerater. Mogens og Wahid. Jeg er nu begyndt at læse teologi på DVI, fordi jeg gerne vil lære noget om, hvordan jeg kan fortælle dem om Jesus. Den uddannelse, jeg får på DVI, er en almindelig bachelor i teologi. Men derudover så lærer jeg også ting som kultur, kommunikation og mission. Jeg vil helt sikkert klæde godt på til at fortælle andre om evangeliet. Derudover skal jeg også i praktik for at prøve de ting af, som jeg lærer her på DVI. Nu begynder Rasmus at læse teologi med tværkultur, så han kan fortælle Wahid og Mogens, hvorfor Jesus Kristus stadig dur. Han må læse græsk latin, noget sprog som ingen længere brug, men han blander dem med nutidssnak og ind til dialog, så studielivet går fra mol til dur. På Dansk Bibelinstitut og læser teologi. Han har nemlig mødt en gut og mand, som satte hele Rasmus fri. Nu vil han til Hula Bunda, Nørrebro og Lem, vise Jesus flaget frem. Jeg får undervisning i fag som Gamle Testamente, Nye Testamente, kirkehistorie, etik og troslære. Men derudover så får jeg også undervisning i mange andre spændende ting, som for eksempel kulturforståelse, kommunikation og mission. DVI's bachelor tager 4 år. Når jeg er færdig, så kan jeg vælge at gøre forskellige ting. Jeg kan for eksempel vælge at tage en kandidat på det teologiske fakultet og blive kandidat i teologi. Men jeg kan også overveje muligheden for at tage en anden kandidat, for eksempel Mellemøst eller Afrikastudier, eller måske antropologi. Men der sker jo også mange andre spændende ting på DVI. Tag nu bare for eksempel vores kaffestue. Der kan man møde alt muligt mærkeligt. Som alt lige fra kirkegård til kaffekopper, fra dovenskab til dogmatik. Og der spiser vi leverpostej, drikker kaffe, hygger os, og ellers bare lærer hinanden bedre at kende. På Dansk Bibelinstitut og læser teologi. Han har nemlig mødt en gut og mand, som satte hele Rasmus fri. Nu vil han til Hula Bunda, Nørrebro og Lem, vise Jesus flaget frem.